Goddag, jeg hedder Palle Bo. Her får du endnu en af de klassiske telefonjokes, som jeg lavede for mange år siden. Jeg laver ikke telefonjokes mere, så du behøver ikke at spørge mig. Men jeg laver noget andet. Jeg laver en rejsepodcast, der hedder Radio Vagabond. Her kan du følge min rejse rundt omkring i verden, og der er indtil videre mere end 200 episoder, der ligger klar til at lytte. Du skal bare søge efter Radio Vagabond lige her, hvor du lytter lige nu. God fornøjelse med dagens telefonjoke. Ja, goddag, det er Niels Olsen. Jeg ringer fra Frank Lauritsen Rejsebureau. Ja. Du og din kone har jo været på orders her i juni måned. Ja. Vi har et lille problem med hotellet dernede. Hvad er det? De har klaget over, at I har spist morgenmad uden at betale for det. Har de klaget over, at vi har spist morgenmad uden at betale for det? Ja. Det drejer sig om 1896 kroner per person. 37. Hvor meget siger du? 1896 kroner per person, altså, og så gange to. Hvor meget? 3792 kroner. De vil have 316 kroner per morgenmad. 316 kroner for at spise morgenmad? Ja. Det er jo ikke det, der stod på deres prisliste. Nej, men de siger, at når man stikker af fra sådan en regning, jamen, der, så er det en anden. Jeg har overhovedet ikke skænket den tanke, og vi har heller ikke prøvet at stikke af, fordi jeg kan ikke huske, hvad der var, det kostede. Kan du huske, hvad det blev enig om, det kostede? Var det ikke 25 kroner? Kan det passe? Jamen, lille ven, altså 1498 kroner for en rejse, så kan nok regne ud, at det er uden morgenmad. Så I har jo gjort det i ond tro. Nej, vi har sgu ikke gjort det i en ond tro. Og vi har ikke prøvet på at rende for nogen regning, og det vil vi ikke have skyld for, vi har gjort. Problemet er, Leo, at de satte kamera op forskellige steder på hotellet. Ja. Og de har faktisk også sat kamera op på værelserne og i badeværelserne. Og det, de siger nu, det er, at hvis ikke de får deres penge, altså de 3.792, så lægger de billederne fra badeværelset ud på internettet. Når gør de det? Jeg bliver nødt til at sende en regning til dig på de 3.792, Leo. 3.792 for morgenmad? Ja. Det har jeg jo da slet ikke noget med virkeligheden at gøre. Hvad siger din kone til det her? Jamen, hun siger, altså, hun er lige ved at falde om. Altså, det. Ja, for morgenmad, ja. Må jeg ikke lige prøve at tale med din kone et øjeblik? Ja, lige et øjeblik. Ja. Karin, det som jeg fortalte din mand, det er, at de har sat kamera op på overalt på hotellet, og også ind på badeværelserne. Nu vil de lægge billederne ud på internettet fra badeværelserne. Ja. Hvis ikke de får deres penge. Hvis de ikke får deres penge? Ja. Det er de også på internettet. Fra badeværelse. Og hvorfor? Fordi I ikke vil betale de penge. Jamen da. Ja, nu må I sgu godt nok styre. Det står ikke en ski af. Jamen, det ved jeg ikke. Du får lige leve igen. Det der med det, de forlanger, altså, så kan du sige, men jeg mener ikke, vi er nedvært. Jeg kan ikke huske det, og jeg tør ikke. Jeg vil betale det, der står på deres prisliste, og ikke mere. Nej. Og de penge, der vil jeg gerne betale. Det andet der, det hører ikke nogen steder hjemme. De påstår, at de har brugt en del detektivarbejde på at finde frem til, at det var jer. Arbejde. Ja, de har simpelthen sat en detektiv på sagen, og han skal jo have timeløn. Jamen, jeg fatter ikke. Der, hvor den står lige nu, Leo, det er, at de har sendt regningen til os, og vi har betalt pengene på jeres vegne, så hvis ikke I betaler, så bliver jeg nødt til at lægge billederne ud på vores hjemmeside. Jamen, det ja. Ja. Men det synes jeg, du skal gøre. Gør du bare det. Det accepterer du altså fuldt ud? Ja, det kan du fandme tro, jeg accepterer. Og så lige en sidste ting, jeg skal spørge dig om. Kender du Jakob Nielsen? Ja, det gør jeg da. Har Karin en søn, der hedder Jakob? Ja. Det er Jakob, der har bedt mig om at ringe til jer. Ja. Mit navn er Palle Bo. Åh, hold kæft. Ej. Så han skal ikke få med mig at gøre, skal han. Er det ikke? Nå. Ved du, hvem det er, der har lavet det? Det er din søn. Hun fatter det. Nej, du får hende lige. Ja, lad mig det. Hallo. Hallo, Karin. Mit navn er Palle Bo. Din søn har været så venlig at give os en masse oplysning om jeres tur til Rhodos. Jeg hoppede i mellem begge ben. Ja. Yeah. Ellers så. Telefonjoke-podcasten er sponsoreret af Hotels25.dk, altså hotels25.dk.
Det er et meget smart apparat. Den søger en række af de helt store hotelsøgesider i én enkelt søgning og finder den skarpeste pris på hotelværelser og hostels og andre steder overnat. Så hvis du skal ud og rejse, enten i Danmark eller til udlandet, så prøv lige at tjekke, om ikke jeg har ret, at den virker ret godt. Hotels25.dk. Vi ses lige pludselig.